Ja, godmorgen alle sammen. Jan, han er på vej på arbejde. Og så skal vi vente på bussen nu, eller på et taxa hjem, for jeg skal hurtigt hjem og redigere. Det skal jeg nu. Jeg skal nu redigere, for jeg ved slet ikke at få redigeret noget i går, og jeg skal aflevere det i dag. Så jeg skal bare hjem og redigere så hurtigt jeg kan. Yes. Og jeg når aldrig hjem, hvis jeg skal stå og vente på. Cirka 7 minutter. Jeg når aldrig nogensinde hjem, hvis jeg skal nå at vende på en taxa, sådan der. Det kan ikke passe, mand. Nu kan jeg bare tage bussen. Det var bare for en dag. Godmorgen. Folk skal jo det på universitetet og skole. Jeg skal hjem og redigere og sove. Sove. Var det ikke meningen, vi skulle til møde i dag? Ja, hvorhenne? Ja, hos Simon og dem. Jo. De er først i Odense klokken 7. Nå, om det er i dag, så? Ja. Nå, super. Det er bare fordi, jeg bare har sovet sygt længe. Jeg faldt lige i søvn her til middag, så jeg bare... En god middagslur. Ja. Så. I varmen. Ja, jeg sidder bare og koger for sindssygt. Nu blev vi hentet af buer. Jeg har bare ligget i sofa eller i sengen hele dagen. Klokken den er 7:30. Har redigeret. Ja, så nu skal vi i hvert fald... What the fuck? Nu skal vi i hvert fald lige ind til det møde der. Og så er der bare en babystol, og så er der bare... Er der nogen her? Hallo? Jeg spiser. Chili og tapetklister. Selvfølgelig. Og barbecue. Kan I vide, hvad barbecue? Billede af biler. Hvis man skal have stik i... Ja. Jeg skal bare have bajer. Jeg skal ikke have stik i. Og så får du kasse. Skal vi så ikke på Mac'en nu, eller hvad? Jeg har slet ikke tid til det. Hvad siger du? Jeg har slet ikke tid til det. Så vi skal... Åh, jeg kan ikke sidde her. Altså, hvad så vil du ikke på Mac'en, eller hvad? Så er vi færdige med det møde der. Månen er høj. Jeg kom i tanke om, har jeg glemt min jakke over ved dem? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg håber lidt, den er hjemme med min mor nu her. Men ja, vi fik holdt det der møde der. Det gik fint. Det blev i hvert fald spændende, der skal laves. Jeg vil ikke sige noget, så røber jeg det hele. Men jeg ved faktisk ikke, hvad som jeg ved ikke. Altså, jeg har masser af energi, fordi jeg har bare ligget og sovet. Eller ikke sovet, men bare ligget i seng og redigeret hele dagen. Så jeg afslutter ikke vloggen lige nu, men hvis næste klip, det bliver, jeg afslutter vloggen. Det gør det højst sandsynligt, så jeg vil ikke sige noget, men lad os lige komme ind. Hvad sagde jeg? Jeg ved i hvert fald, hvad jeg siger nu. Tak fordi I så med. Husk at give et like. Husk at gå ind på Guldsuper stemt som årets vlogger og årets alt. Vi ses næste gang. Hej.